Godmorgen, Samsø. Det er den 19. august, og jeg har et par feriedage herovre på den skønne solskinsø i Besser. Vores lille hus er deres mening. Himlen er møgblå i dag. Det er meget fint. Og morgenkaffen er i koppen. Om præcis en uge, så starter vi på indspillingerne af Husbogs Øjeblikke album. Det glæder jeg mig meget til. Men lige nu er der meget stille. Det er også fint. Der kommer mere om tilblivelsen af den nye plade. Jeg gør mig tanker om de sidste ting. Sangene ligger jo i støbeskeen og sendt rundt, og studiet er gjort klar. Nu skal vi bare i gang. Ja. En sensommertanke fra den skønne ø kommer tilbage.